Den cirka 4 km lange bro forbinder Sjælland og Falster via Masned Ø og kommer til at erstatte den gamle Storstrømsbro, der har efterhånden 90 år på banen. Og vi var med tidligere i dag, da man efter 7,5 års byggeri åbnede for trafikken over den nye bro. Jo, men det er en Volvo FB88 fra 1970. Den er ældre, ja. Svarer til chaufføren inden. En gammel bil, klar til en splinter ny bro. Glæder I jer til at komme over den? Ja, det gør vi da. Vi håber da på, at det bliver en sjov oplevelse. Hvornår ankom I her? Hvad var den, Henrik? 11:30? Ja. Og vi har med, så vi er klar til morgens til kniver. Godt tanket op på tålmodighed og sikkerhed. Airbagen, den der sidder her. Det er det eneste, der er. Er de to herrer i Volvoen klar til at komme først over broen? Min far kørte over første gang. Den gamle bro kørte han over første gang i 1937 på motorcykel. Var han den allerførste til at køre over den? Nej, han var blandt de første. Han kørte over den dag, den åbne. Der er efterhånden løbet meget vand i Storstrømmen siden den dag i 1937. Her blev den gamle Storstrømsbro indviet på kong Christian den 10. 67 års fødselsdag. I dag erklærer Storstrømsbroen åbnet. Den knap 5 milliarder kroner dyre bro bliver Danmarks tredje længste, og mange holder i kø før den første tur over. Og nu er jeg med til at åbne Storvældsbroen også, og nu vil jeg også prøve at åbne den her. Så kan jeg få lov at vælge først, så er det sjovt jo. Hvad vil der være sjovt med det? Det skal jeg gå og blære mig lidt med det. Overfor alle dem, der ikke kører det. Der håber vi at kunne være blandt de første også. Jeg har været hen og prøve med politiet derhen, om vi kunne få lov at køre som de første, men de tager ikke imod bestikkelse. Der er ikke noget at gøre. Vi må vente. Og hermed erklærer vi dronning Margrethe den anden bro. Så op. Den nye bro skal sikre hurtigere og mere sikker trafik mellem Sjælland og Falster og videre ned til Tyskland, når Femernforbindelsen åbner. Det er jo en meget smuk bro, og jeg ved ikke, altså hvis man kan blive forelsket i broer, så tror jeg, at det er en lille smule det her. Så er det nu. Kører vi. Den gamle Volvo er klar til første tur over broen, Så kommer vi afsted, jeg er langt om længe, som nummer 2. og turen var hele ventetiden værd. Den får jeg 9-tal ud af 10. Når vi kommer fra udkants Danmark af, så skal der ikke så meget til, at vi bliver glade jo. Togtrafikken forventes først at åbne til næste år på den nye bro, og på sigt er det planen at rive den gamle bro ned.